Hej sammen og velkommen til den her video. I dagens video bliver måske sådan noget lidt sjovt noget, og ikke noget, jeg ved ikke om man kan kalde det. Nytårsaften havde vi nogle bordbomber og serpentiner, og i dem så var der nogle små sædler, hvor der stod vittigheder på, ordsprog, citater og så videre, som var meget sjove og søde at læse op. Og så for som min mor, tror jeg bare, at jeg kunne gemme dem, og så læse dem op på en video. Det er faktisk en fin nok idé. Så det vil jeg gøre i dagens video. Læse dem op, og skal snakke lidt om dem. Og ellers så, jeg ved ikke helt, om det er sådan, om det er sådan underholdende eller sjovt. Det er selvfølgelig lige, hvad man synes om, eller om man lige synes, det er spændende at se mig læse op. Men jeg skal nok prøve at gøre det spændende. Jeg har på den anden side ned den her normalpose, fordi så er det bandet. Og jeg ved ikke, hvad fanden jeg tager. Så vil jeg læse dem op. Som bare en ganske almindelig side. Så det var dagens video i dag, og jeg håber, I vil synes, den vil være spændende at se. Så jeg er bare kom i gang. Jeg træk første side. Det er for sent at spare, når bunden er nået. Det tror jeg er noget med, at vi finder, at vi sparer penge. Om man allerede er i minus, så er det ikke dumt at spare. Jeg ved ikke, jeg er ikke så god til at ordsproge, hvad det betyder. Når vi finder et ord, der er ordsprog, det der. En eller anden måde. I don't know. Ja, det er rigtigt nok. Det vil jeg give, hvis jeg trykker en ny. Okay, det var sådan en. De her små farverige sædler er fra bordbomberne. Og dem her, de er fra 17'erne. Så kan man se forskel på den måde. Og dem her, der er det mest sådan citater. Ender goder, ender vidigheder. Og det er dem her små nogen. Og de her, tror jeg, er mere sådan tagende måder. Eller hvad? Ja. Sådan en ord, man kan bruge i sin liv. Ja. Jeg ved ikke, om man skal forklare det. Nå, hvad står her? Når man tager barnet ved hånden, tager man moderen ved hjertet. Ja. Det var sandt. Jeg aner ikke, man skal forklare det. Jeg er så dårlig til at forklare sådan noget. Helt seriøst. Men noget med, jeg tror, det er noget med, at vi har et barn. Så skal man også tage ansvar her. Ja, noget den stil. Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg skal prøve at være med for Kar, og så bare tænke, hvad jeg tænker om det, i stedet for. En ny siden. Og så en gul siden. Okay, det her, det er en vittighed. Banke, banke på. Hvem der? Don hem. Don hen hvem? Don hen. Du er den. Eller don hem. Don hon. Du er den derligste ferieø. Jeg tror, jeg yes, det er forkert. Det skulle lyde som Bornholm, men det er sådan Bornholm. Yes. Jeg tror, jeg sagde det forkert. Men sjovt. Jeg har aldrig været så god til vidigheder, hvor jeg sender jokes eller noget den stil, hvor jeg sådan synes, jeg kan aldrig se det sjovt i det. Ja. Det ved jeg ikke, om nogen af jer kan. Jeg synes, jeg får fat i dem her hele tiden. Det er også dem, der er fest af, tror jeg. Midt på Jøhus Jennevej sidder en bonst. Og væsker stene. Gå gennem mig ej. Hende oversigt. Jeg ved så ikke helt, hvad det skal betyde, når man skal forstå den. Men det der er meget sødt. Så. Okay, jeg synes, det hele tiden er, de her gode sider, altså. Og det er en god. Det giver jeg lige et tid til at tænke, end jeg siger, svær hedder det. Hvad kalder man en sørøver, der ikke kan... Nej, hvad kalder man en sørøver, der ikke er ægte? Hvad tror I, man kalder det? En piratkopi. Aha. Nej. Jeg ved ikke, om I nåede at gætte den derude. Hvis I går op, så må I ikke skrive det ned i kommentaren. Så kan I gætte det med dernede, end er derude. Der kommer flere goder og sådan noget, tror jeg. Okay. Det var fatningen, bropæren. Tror jeg noget med at huske og tænke sig om og sådan noget. Jeg ved ikke, om jeg er for hurtigt. Det håber jeg ikke. Altså, jeg vil ikke høre, at jeg sidder og snakker her for meget. For jeg har gjort mange sider, og jeg vil ikke have den her video, hvor jeg er ked af. Så hvis jeg ikke har noget at sige, så springer jeg videre. Så fik jeg sådan en jangsiden her. Kærlighed er diagnose på tomands hånd. Ja, den forstår jeg ikke helt. Jeg tror, der står diagnose. Så det er sådan noget med, at man skal have tillid til hinanden og sådan noget. Ingen af det var så rigtigt.
Ja, altså hvis jeg siger forkert med nogle af de her ting, hvad det betyder, så må I mange gange, undskylde, fordi jeg ved det faktisk ikke selv. Jeg siger bare, hvad jeg tænker, fordi jeg ved det ikke selv med sikkerhed. Anne, andre tænker på sig selv. Det er bare mig, der tænker på mig. Ja, det er jo også sandt. Jeg tror, man skal forstå det her med, at man tænker jo selv på, hvad andre tænker om mig, eller om sig selv. Men i virkeligheden, det tænker Funk jo bare på sig selv, og så ikke man engang, så ikke de ikke engang mærke til ens selv, eller hvad hedder det? Sådan til, ja, I ved, hvad jeg mener. Og så tænker man selv så meget over, hvad andre tænker, når andre faktisk har ligget og tænker på sig selv, og ikke engang ligger mærke til en. Også selvom man ser dum ud. Ja, sådan noget. Der er mange, der sådan overtænker sådan noget. Og der tror jeg, de mener med, at der mange tænker på sig selv, når jeg tænker på mig selv. Noget det. Ja, det tror jeg skal forstås, at der er mange, der tænker på, hvad andre tænker om en selv. Men de tænker bare på sig selv, så det skal man ikke tænke på. Yes. Og der fik jeg to, sådan der. Må man godt vindhæfte en fin, når man mener en indsat? Nu forstår jeg ikke. Der er et spørgsmålstegn, hvis jeg synes et spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke. Det forstår jeg ikke helt. Hvis I forstår den, så skriv den måske i kommentaren. Jeg ved det ikke. Jeg synes, det var jet mærkeligt. Jeg finder ikke, der er så mange tilbage nu. Jeg finder jet det her, der går jet stærkere, end jeg troede. Men det er også fint nok, så er det ikke en kilometer lang video, hvor jeg bare sidder og snakker, og I sidder og fandt i søvn. Nå. At studere er som at ro op af strømmen. Er det så svært at studere? Nu ved jeg godt, at det går på en STU, og det er meget nemmere end de der besværlige skoler, hvor man skal uddanne det. Jeg tror, de mener med, at studere er svært og hårdt og sådan noget. Nu ved jeg jo ikke, om det er på de helt normale skoler og normale gymnasier og uddannelser og sådan noget. Men ja, det er da meget nemt på STU. Okay, nej. Det er hård kost at æde sine egne ord. Ja. Den forstår jeg heller ikke 100% andet end. Jeg tror, det er noget med, at man ikke skal tænke for meget over, hvad man skal sige, eller vil sige. Jeg var bange for, hvad folk tænker om, hvad man skal sige. Eller også er det noget med, at man snakker for meget, eller noget med stil. Ja, igen. Jeg er ikke så god til at forklare sådan noget. Yes. Jeg siger bare, hvad jeg tænker. Husk det. Jeg siger ikke det for seriøst. Jeg kan ikke tro, det er allerede et år siden, jeg er ikke blevet en bedre udgave af mig selv. Ja, den er også lidt svært at forstå, tror jeg. Jeg tror, det er, at man tænker på, at man ikke selv synes, man har forandret sig, eller blevet bedre. Eller folk måske ikke synes, man er blevet en bedre person. Eller ja, noget af den stil. Og så er der gået et år, hvor der ikke er sket så meget. Jeg tabte den. Kvindernes sko skal passe til både hoved og fødder. Okay, det forstår jeg så ikke. Hvorfor hoved? Er jeg meget dum her? Eller hvorfor forstår jeg ikke den? Nå, lige meget. Vi går videre. Den er hjælp. Jeg ved ikke helt. Af og til er det modsatte køn hjælp for modsat. Ja, så hvis I mener, at det modsatte køn godt kan være meget mere sådan anderledes end en selv, så ja. For eksempel drenge. Altså, piger og drenge er virkelig forskellige. Også med drengenes energi og sådan noget. Og piger kan af og til overtænke helt vildt meget. Og der er virkelig mange følelser, hvor drenge bare kan tage det iskoldt og ikke overtænke, hvis der noget sker problemer. Eller sådan noget. Jeg kan ikke forstå de drenge, som bare kan være iskold over, der sker problemer, og sker sådan uventede ting. Så tager de bare iskold, hvor også piger, vi overtænker, og bliver ked af det, og hvor involveret, og så videre. Så ja, nogle gange så har jeg respekt til drenge, som er sådan kone og iskold og sådan noget. Men I kan også godt de drenge, der godt kan finde ud af at vise sine følelser, og ikke er bange for at vise sine følelser, fordi det viser, at de er følsomme. Og de ikke er sådan dagdags, eller hvad man kender det. Så det må drenge også nogle gange være. De må gerne være følsomme, men de må ikke være sådan, ligesom også piger med at overtænke. Selvom at det tror jeg ikke nogen drenge er, hvad mindre de sådan er.
Men ene. Ikke for at hate nogen, men... Det er godt at have noget til gode, hvis det ikke er hook eller hook. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke hørt det ord før. Okay, hook. Jamen... Det er altid godt at have noget til gode, når man kan gæde sig til, hvis det er sådan, det skal forstås. Jeg ved ikke helt, hvad det der hook er. Det er også ikke meget. Nu er der faktisk ikke så mange tilbage. Men cirka 10 tilbage, tror jeg. Så når man er tyk, kan man godt have et tynd mave. Den griner de andre meget af. Det er også sandt. Hvordan kan man det? Nutid, datid, yndtid, antid. Ja. Den er også sjov nok. Altså hvis vi ikke drikker øl. Det tror jeg noget med, at man altid lige kan drikke øl, hvis man har just. Tror jeg. En dør kan spørge om mere end 10 vise kan svare på. Jeg ved ikke, om det var Jes rigtigt. Jeg forstår den ikke 100%. Ja. Ge børn, jeg er bedst, men de skæve har det sårere. Så man har aldrig hørt den tagende måde, ge børn, jeg er bedst. Vinken, jeg ikke kan huske, hvad den betyder. Noget med, når det er noget med, men... Ja. Men de skøve har det sårere. Jeg ved ikke, om de mener det med, at man er fuld, at man så har det sårere på anden måde. Ligesom de mener skøve på anden måde, eller hvad. Jeg har en mistanke om, at det er det, de mener med det, at når man er fuld, så er man skæv, og så er man det sårere. Nu er der kun de her forskellige farvesæderne tilbage. Nu har jeg stændt det hvide. Det burde der snart komme nogle vigtigheder og dogs og gåder igen, håber jeg. Nå. Meget tid er blevet brugt på at diskutere, hvad der er først hønen og ægget. Det var uden tvivl hanen. Aha. Jeg tror faktisk, det er sandt nok, fordi uden hanen, så kan der ikke komme hunder, og uden hunder kan der ikke komme æg. Det er vel sandt nok, tror jeg. En diplomat er en person, som kan både dig gå af henvendelse til på en sådan måde, du faktisk skader dig til at rejse. Nu ved jeg ikke, hvad diplomat betyder. Men jeg tror, det betyder, at det er sådan en person, der kan gøre dig sur og irriteret, men alligevel er det en person, du glæder dig til at være sammen med alligevel. Og kan lige være sammen med alligevel. Sådan har det faktisk også nogle gange med, at man er boende med en person, man godt kan lide, men personen kan godt gøre irriteret, man er sur nogle gange, eller måske også nogle gange ked af det. Men alligevel, så glæder man sig til at være sammen med personen, og man vil være sammen med personen alligevel. Og sådan, at personen godt kan gøre det på nævnerne, hvis I forstår. Og det er sådan, det skal forstås. Tænd ikke dagene, men sørg for, at dagene tænder. Ja, den lige præcis, den ved jeg, hvad det betyder. Man skal ikke tænde dagene. Man skal huske at nyde dagene. Og nyde hver eneste dag. Og være i nuet. Og værdsætte dagene. I stedet for bare at se fremad. Nyde dem i stedet for. Nu er jeg vist 5 sider tilbage. Og jeg er meget spændt på, når vi er færdige, hvor meget jeg er inde, jeg har sat her og snakket. Jeg håber ikke på den for lang tid. Men så må jeg skære i det. Nu skal jeg drikkes. Ja, jeg tror bare, det er for sov, og så kommer jeg drikke nytårsaften. Yes. Godt, jeg har på en ny kode. Hvad kender man en ærens rumpe? Den kender jeg nok godt. En nødorgan, den kender jeg nok godt. Det er en misforståelse, at man ikke kan more sig uden at drikke. Men det er da heldigvis en misforståelse, der sinden opstår. Ja. Man kan sagtens hygge sig, uden man drikker. Man behøver ikke at drikke sig pavefuld for at hygge sig. Man kan så også hygge sig bare af at drikke sodavand og sådan noget. Fordi, ja, bare man er sammen med nogen, man kan hygge sig sammen med, og har godt, ja, sammen med nogen, man hygger sig med, så kan man godt hygge uden at drikke. Sådan har jeg det også tit. Jeg kan sagtens hygge uden at drikke, og jeg hader at være sammen med nogen, der er virkelig fulde, som ikke kan styre sig selv, fordi de er fulde. Det er noget af det værste.
Nu er der 2 tilbage. Når jeg tager... Når man tager barnet, vi har en organ, har vi haft. Den med... Ja, den har jeg dem at tage væk. Jeg havde endda kigget dem igennem for at tage dem, vi ikke havde, men den der havde jeg så i år set. Så den sidste her, som er en rigtig god en. Smil til verden, og den smiler dig. Det er et ordsprog, man virkelig skal huske virkelig mange gange. Og hele livet, fordi... Husk gerne at smile til verden, fordi så smiler verden tilbage. Og når, jeg tror, at når de mener verden, så tror jeg, de mener sådan alle på i verdens personer og sådan noget. Så jeg finder smiler til nogen, og så venter jeg gade. Og husk at nyde julet, så får man det tilbage, får man smil tilbage, og man får lykke tilbage, og så er man bare i godt humør, fordi andre smiler til dig. Så det er godt at huske på, og det er også en god måde at slutte på. Men det var en af de her sæderne fra nytårsaften. Jeg håber, I synes, du var bare lidt underholdende og sort og hører mig jæs op. Og at det ikke burde få jangtryk, men det håber jeg ikke. Og jeg håber ikke på, at det har taget anfærdig tid her. Jeg har prøvet lidt på at gøre det hurtigt, men nogle gange så snakker I over mig så. Yes, så jeg vil sige mange tak for at se med på den her video. Hvis I kunne lide, må jeg meget gerne smide den like. Især hvis I synes, at det var sådan bare lidt sort. Og ellers så håber jeg også på, at I vil støtte mig med at gå ned og abonnere til min kanal. Det vil gøre mig rigtig glad. Og det vil gøre sådan, at nemmere kan finde videoer. Og nemmere kan se til mine første. Og du kan også fortryde, hvis du ikke kan lide min video i Ivan. Og det græder sig gratis at abonnere, så hvorfor ikke gør det. Og så håber jeg på, at I er sødvejen, skoer på og snakker pænt. Jeg håber på, at I passer på hinanden. Og jeg håber på, at I har det godt. Og ellers så må I have en fortsat god dag, og jeg håber på, at I har haft en god dag. Og så ses vi på fredag. Jeg håber på, at I fortsætter med at finde med. Og tak til jer, som følger med. Tak til jer, der kommenterer. Jeg er ikke. Ser mine videoer med det samme, og så videre. Det er jeg virkelig taknemmelig for, og jeg jæser andre kommentarer, og jeg nyder at jæse andre sammen. Så tusind tak for det. Men vi ses i en ny video. Jeg skal jer. Hej hej. God dag. Vi ses. Hej hej.